Dennis Julesgaard, du kommer fra banen, eller fra bænken hedder det, efter 60 minutter, hvis jeg ikke tager helt fejl, og et par minutter senere, så har du tordnet bolden i mål til en 1-0-føring til Ringkøbing. Følte du, at du havde noget, du skulle ud og bevise i dag, efter at du kom på bænken efter en del kamp fra start af? Det ved jeg ikke. Altså, vi har en rigtig god trup, og vi har måske set det slidt ud også foran. Så jeg accepterede beslutningen, at jeg ikke skulle starte ind i dag. Så har det sådan, at det fungerede ikke rigtigt, så jeg følte bare, at jeg skulle ind og give en masse energi til holdet. Og det synes jeg også, jeg får gjort, og så får jeg lavet et vanvittigt godt mål til 1-0. Det var helt vildt. Ja, kan du prøve at forklare det for os? Jamen, jeg modtager den. Jeg tror, det egentlig er Jay. Jeg får den ham, og så klasker jeg den overliggeren ind. Den sidder vel. Jeg tror, hvis jeg har taget spindel, så er det op. Så det var meget godt. Det bliver en 3-0 sejr, og du scorer selv 2, og får også vel lagt en assist til Jay's 3-0 mål, kan man vel godt give dig. Er det ikke ret rart at komme fra bænken af, og så faktisk ende med at være så kampafgørende med 2 scoringer og en enkelt assist? Jo, det er dejligt, men altså, som sagt, så er det vigtigste, det er, at vi rykker op i sidste ende, og hvem der scorer målene og laver sidst, det er lige meget. Men selvfølgelig så er det dejligt personligt, når man starter ud og så kommer ind og gør en forskel. Så alt i alt så er jeg fint tilfreds med i hvert fald mine mål og sidst. Spillet kunne måske godt være lidt bedre, men jeg synes, det var en svær kamp at komme ind i. Det var mange dueller, men dejligt med en sejr. Nu ligger vi alene i front, så det var vigtigt. Fredericia, næste uge, hvad kan vi tage med fra den kamp her? Jamen, første rammen, så har vi noget bevis for første kamp ude for Fredericia, hvor det selvfølgelig var nerve på den kamp, men der har vi i hvert fald noget bevis. Så gælder det om at lægge afstand nu til de hold, der ligger omkring os. Nu så jeg Vardevand i dag også. Vi bliver nødt til at blive ved med at vinde vores kampe og fokus på os selv. Og så må vi jo se, om vi har rykket os længere i tabellen, når kampen er spillet. Tillykke, mand. Tak.